Jeg valgte primært at få en mentor på grund af, at jeg følte, at jeg havde brug for hjælp til nogle af fagene. For eksempel matematik og dansk. Og jeg følte også, at jeg ikke var helt sikker på, hvad jeg egentlig ville blive som uddannelse i fremtiden. Så derfor tænkte jeg, at det ville være en god idé at få en mentor, som så eventuelt kunne hjælpe mig med nogle af tingene. Det vigtigste ved at have en mentor, det er nok tillid. Fordi at når man jo først har fået den her tillid, det her tillidsbånd mellem en mentee og mentor, så kan man åbne sig op over for hinanden, og egentlig ikke bare være sådan en, jeg får hjælp, men er som venner. Ja. Det jeg har fået ud af, det er, at jeg er ved at stille og roligt ved at finde ud af, hvad jeg gerne vil blive. Efter jeg har snakket med min mentor, efter jeg har snakket med nogle folk, så er jeg ved at finde ud af, hvad jeg gerne vil blive. I matematik for eksempel, der er jeg også ved at få noget hjælp, så jeg kan se, jeg har en tendens til at begå de samme fejl i matematik. Jeg er nu begyndt med at holde øje med dem, og egentlig kan se de her fejl, når jeg laver afleveringer. Det min mentor hun har hjulpet mig med, det er primært fagligt, så er det jo som sagt matematik, men altså også som person, så har hun også hjulpet mig med, hvordan jeg skal opføre mig over for andre mennesker. Altså hvordan jeg skal håndtere nogle af tingene. Hun har også hjulpet mig med mange andre ting, og det er intet med faglige og med at på hvilken skole jeg går eller noget som helst. Det er fx en ansøgning, jeg har lavet, der har hun hjulpet mig. Hun har også hjulpet mig med, at hvilke fag jeg skulle vælge, fordi jeg var usikker i nogle af fagene. Så ja, så jeg føler, at hun har hjulpet mig både personligt, men også på et fagligt niveau.